Jeg kan byde velkommen til Peter Bonén, som mange jo sikkert kender fra Appetize, vores modeekspert, som også er stylist og kendt i byen for at have klasse. Jo, tak. hvor har du fået alt det her fra? Hvor kommer interessen for mode fra? Jeg har syntes tøj var spændende, lige siden jeg var barn og har arbejdet med tøj altid. Jeg er uddannet skrædder og har arbejdet med det i mange, mange år. Både med at lave kostymer og med at lave privat tøj. Og så har det udviklet sig for mig til også at indbefatte interessen for det, der hænger rundt omkring i byens butikker. Og se, hvad det egentlig er, man kan med det. Og på et tidspunkt blev jeg så kontaktet fra Danmarks Radio og spurgt, om jeg ville være stylist og makeupartist for nogle unge tv-værter, da de skulle lave Ramachan her i Aalborg. Og dem arbejdede jeg for i halvandet år, mens kanalen var her i byen. Og det gjorde, at jeg blev nødt til at sætte min viden i system omkring, hvad for noget tøj, der fungerer til hvilke typer af mennesker. Og kvæg det arbejde, jeg har haft i forhold til teater, så har jeg også altid syntes, det var interessant at se på, hvad er det for nogle historier, vi fortæller med vores tøj. Fordi vi udsender meget mere, end vi egentlig går og er klar over, mange af os. Og man behøver ikke andet end at tænke på, hvordan man selv kigger på folk rundt omkring i byens gader, og mange gange digter små historier om, hvem de er, og hvad de laver, og hvor de kommer fra. Og det eneste, vi har som belæg for de små historier, det er, hvordan de mennesker ser ud. Så vi kan være ret overbeviste om, at de mennesker også danner sig nogle historier omkring os. Og jo mere bevidst man kan blive om det, jo mere klart kan man være med til at fortælle sin egen historie, eller i hvert fald fortælle det, som man gerne vil have, at folk skal vide om en. Det synes jeg er super, super spændende at arbejde med. Men det er jo ikke noget, man kan jo ikke gå på modeskole eller stylistskole. Hvor er det kommet fra? En ting er, at man har interesse for det, ja. Men der er jo også en pokkers masse viden, du har måttet samle op undervejs. Ja, altså, det er sådan lidt learning by doing, at jeg igennem årene har fundet ud af, meget af min viden omkring det her historiefortælling, det kommer faktisk fra teaterets verden, hvor jeg har siddet og diskuteret med en scenograf om, jamen den her skuespiller skal, den her karakter skal måske være en snu satan, som ikke vil andre noget godt, men det må de ikke vide, og hvordan fortæller vi den historie i hans tøj, ikke? Og det kan være nogle bitte små ting, der skal bruges til sådan noget, helt ned til brug af smykker og tilbehør. Og det har jeg taget med mig over sådan ud i den virkelige verden, fordi at vi fortæller de samme historier ude i virkeligheden, som bliver fortalt på en teaterscene. Og et af de steder, hvor du har fået stor succes, det er jo som stylist for eksempel forretningsfolk også. Mm. Altså for private, ikke? Ja. Og der kan man sige, det er jo egentlig meget pushy, at man kan bruge noget fra teaterverdenen der, men det er jo rigtigt nok, at ja. Det, man gør i erhvervslivet, det er jo netop, når du som sælger tager ud, for eksempel, ja. Jamen der er du en rolle. Ja. Hvad har du kunne gøre for, eller hvad gør du for direktører og andre, der har brug for din hjælp? Jamen det, som jeg allerførst gør, det er at prøve at finde ud af, hvad er det for en firmaprofil, hvad er det for en historie, firmaet også gerne vil fortælle omkring deres produkter. Ikke? Og så er det også vigtigt for mig at vide, hvilken type den her direktør for eksempel er, om han arbejder i et meget hierarkisk firma, eller om det mere er meget loose-baseret, hvor han simpelthen er med på gulvet blandt sine medarbejdere. For det er også to meget forskellige historier at fortælle der, ikke? Og så handler det for mig om at se på den enkeltes kropsfasong og farver osv., ikke? For at skabe et udtryk, som fungerer harmonisk på personen, og som fortæller den historie, eller giver de signaler, som han eller hun gerne vil udsende. Og det kan være sådan noget som, skal man have enkeltrejet eller dobbeltrejet habitjakke på, ikke? Dobbeltrejet habitjakke er i dag, fortæller det en historie om sådan en aldrende direktør, som sidder på toppen af kransekagen, ikke? Og har styr på det, og han har folk til at gøre ting for sig. Mens en ung leder, som er mere med i sit team, vil vælge noget, der er mindre formelt at se på, og måske skifte skjorten ud med en t-shirt eller en poloshirt under habitjakkene. Mm. Det, og det er... Altså i min verden er det
er det egentlig meget lavpraktisk, men for mange er det, er det en gåde, som jeg så kan hjælpe dem med at afkode. Ikke? Hvordan ser det så ud derude? Du kan jo kunne tage temperaturen. Hvad? Er vi så snot dumme til det, også mænd for eksempel? Nej, jeg synes ikke, mænd er dumme til det, men mange mænds fokus ligger bare et helt andet sted. Der er rigtig mange mænd, som er meget fokuseret på resultaterne og på tallene på bundlinjen. Og det er jo også fint, det er det, de skal leve af. Men en gang imellem kan jeg gøre dem overrasket over, at jeg kan være med til at forbedre deres bundlinjer, hvis de med deres tøj og hele deres personlige udseende og udstråling fortæller en rigtigere historie, at den kommer mere rent igennem, end det, de selv har været i gang med at prøve sig frem med. Mm. Og det synes jeg er super spændende at kunne gøre sådan en forskel. For jeg synes ikke, der er masser af mænd med klasse i Aalborg. Og de sidste 5-8 år synes jeg også, at der er kommet en langt bedre muligheder i byen for at købe sig til den klasse, man gerne vil, uanset hvilken retning ens stil tager. Hvad med dig selv? Hvad går du nu? Kan jeg jo se, hvad du går i lige nu, men hvad vælger du selv? Hvordan har du valgt dit eget? Jeg vælger meget af mit tøj ud fra humør. Jeg er lidt en kameleon. Nogle gange så kommer jeg i engelsk habit og pastelfarvede skjorte og slips og strømper og kunne være taget ud fra Wall Street. Og andre dage, så er det jeans og en grå striktrøje, og det er lidt ud fra mit humør. Og mange gange handler det for mig også om, hvor synlig jeg har lyst til at være i gadebilledet på den givne dag. Mm. Fordi jeg har også dage, hvor jeg egentlig godt kunne tænke mig bare at falde i med tapetet på en eller anden måde. Ikke? Mm. Og så er det klart, så vælger jeg ikke noget ekstravagant tøj at tage på den dag. Men andre gange, så synes jeg, det er fedt bare at komme med et par skrigrøde sko sat til sort, så de får al opmærksomheden. Bruger du meget tid på det, eller er du blevet så god, så du står op og siger, den? Eller, ja. Er det noget, hvor du sådan vælger lang tid? Nej. Jeg bruger et kvarter på at blive færdig om morgenen. Okay. Nu er jeg jo også, altså jeg skal jo ikke bruge lang tid på mit hår eller noget, så det er ud under bruseren, og så går jeg direkte ind i skabet og hiver det ud, som jeg skal bruge, og så ud over stepperne. Og det kan vi andre også lære, mener du? Ja, men det kræver, at man bruger mere tid på sin garderobe så, ikke? Og også sætter sig ind i, hvad det er for nogle ting, der fungerer sammen i garderoben, fordi det er ikke alt, der fungerer altid sammen. Så, Jamen tak, fordi du kom herind. Selv tak.